I dag skal min bror og jeg smage på en masse produkter, og vi kan smage forskel, så det kan være to lignende produkter, så yes, lad os komme i gang. Det første er Nutella og hasselnødcreme. Prøv at se, om vi kan finde en ske her. Der er en ske her. Der er en ske. Hvem kunne den? Helt ubrugt. Hvad tror vi? Hvad tror du? Nutella tager højre. Nutella herover og den anden her. Er det rigtigt? Ja! Yeah. Jeg prøver her. Så tager jeg herover. Bare duften var god. Den kan faktisk blive sværere, den her. Godt, vent, prøv at sætte sig ind her. Ja, det er det. Jeg er ikke i tvivl. Så tager jeg, skal tage jeg har det, tak. Oh. Jeg er ikke i tvivl. Det er heller ikke. Føj, for den da. Godt, så du siger også herovre, der har... Hvad siger du? Jeg siger faktisk Connie til højre. Faktisk Connie til højre og Sprite til venstre? Ja. Jeg siger det modsatte. Jeg siger faktisk Connie til venstre og Sprite til højre. Jeg siger faktisk Connie her. Faktisk Connie her og Sprite her. Vinderen er Josef! Nej! Hey. Hvad foregår der? Fordi den duftede af faktisk Connie og smagte. Hvad mener du? Jeg troede, at jeg meget bedre kunne lide Sprite, faktisk kunne lide en Sprite. Ja, det kunne jeg godt lide også, mand. Der er ikke noget af det der, der smager godt. Så Josef, han har gættet rigtigt to gange. Det er godt ikke vildt. Så smager og sker til dig bedre, okay? Ja, vi kan også gøre det omvendt. Smager bare. Ah, det er... Oh, yeah. Skal jeg smage? Ja. Okay. Ja, okay. Det er svært med de to her. Nej, det er ikke svært. Jo, fordi... Er jeg svær? Ja. Mit svær. Guash til venstre. Ja. Fanta i midten, og ja. Harbo til højre. Godt. Jeg gætter Harbo til venstre. Fanta, squash og Harbo. Og jeg siger squash, Fanta og Harbo. Ja. Godt. Okay. Er I klar? Ja. Danny har vundet! Okay. Go, go. 3, 2, 1, go. Okay, så nu står der... 2-2. Er det ikke det? Jo, helt stærkt. Okay, så taberen skal drikke mælk og appelsinvand blandet. Ja. Ej, det er pinligt svært, det her. Det skal herover. Godt. Hvad er dit gæt? Jeg gætter på, at det er lidt mælk til højre og skummemælk til venstre. Det gætter jeg også på. Okay, klar? Ja. Ingen af jer har vundet. Nej! Nej, det er det. Nej. Jeg skal lige drikke mælk sammen med appelsinvand. Vil du ikke klare det der? Ej. Vi tager begge to med det smager. No! Jeg har klart det på det siden. Ej, hvad er det? Jeg har ikke drukket ret til siden. Nej, jeg har ikke. Ej, jeg har ikke. Det var det.